Det ultimative mål, det er på et eller andet plan at være med til at sætte et større fokus på både grønlandsk inspireret, men også grønlandsk håndværk. Fordi der er meget af det. Der er mange, mange dygtige håndværkere. Ikke bare benarbejde, men syerske og designer, og jeg hører jo navne hernede løbende, ikke? På forskellige dygtige grønlandske designere. Der er musikere, de er med i den der undergrund af folk, der er med til at sætte trender. Ikke? Og jeg kunne godt tænke mig at være med til at udvikle det der fokus på de smukke, smukke råvarer og egenskaber, altså det de er dygtige til. Det kunne jeg godt tænke mig at være med til ultimativt at placere på, verdenskortet, eller hvad man skal sige, ikke? Så de også lærer det at kende i London og Paris og New York, og de ikke bare tror, at vi sidder deroppe og fisker torsk og bor i snehytter, men de ved, det er moderne samfund, der kan en masse ting, som er meget, meget dygtige. Så det er målet? Ja, det er målet, at være med til det, hvis jeg kan det. København i dag, Frederiksberg Center Aginguani, Bisiniarfik, Christian Wintersvej 2 meter, Karader Parutunik, Niokutidik, Adapernasser Parput, Kikkumidavana Ingerlakkat. Sunafami Karallit, Nunanersut Arnarit, Niki Amarita Isaksen Nikut Ingerlatarigat. Kanumidava Allartissimappat. Jamen altså, det hele startede med, at jeg tog en uddannelse i England. En afsluttende uddannelse, hvor jeg blev uddannet beklædningsformgiver, designer, ikke? Og så havde jeg jo nogle store ambitioner i min afgangskollektion, hvor jeg baserede mit koncept på økologi. Og der valgte jeg så at bruge tekstiler sammen med sælskind. Og det var økologiske tekstiler, hampetekstiler og bomuld og silke, som alt sammen var dyrket og bearbejdet økologisk. Og så sælskind fra Grønland, som jo så i sig selv er det reneste af det reneste, ikke? Og der startede min drøm, og det begyndte i 1999. En hel masse tanker og drømme og meget inspireret af mit hjemland, Grønland. Det første var så en afsluttende herrekollektion, som jeg også har vist på det grønlandske hus i København i år 2000. Der blev jeg færdig. Og så var jeg jo helt vild for at komme videre med det. Men jeg stod bare alene, nyuddannet, ingen penge, og skulle vælge, skal jeg søge job som designer, eller skal jeg prøve at realisere mine drømme. Og da jeg jo har arvet al den her kreativitet af min mor, så snakkede jeg jo med hende igen og igen om det, og hun blev mere og mere forelsket i ideen. Og til sidst så sagde jeg, skal vi ikke sammen starte noget? Og hun tænkte, og ret hurtigt, jo, så gør vi det. Og så flyttede de fra Jylland til Sjælland, og så begyndte det lige så langsomt. Og vi lejede en kælderforretning på Vesterbrogade. Og vi arbejdede meget eksperimenterende med sælskind. Og sammen med de her naturmaterialer. Og det var også fordi vi ikke havde ret mange penge at gøre med. Altså vi havde ingen penge at gøre med. Vi startede med ingenting. Få skind og nogle tekstiler. Og når man har så lidt pels, så skal man begynde at overveje, hvordan kan jeg bruge det bedst muligt hele tiden. Ikke? Så det var meget eksperimenterende. Og vi fandt også hurtigt ud af i den der proces, at det kunderne, vores målgruppe, fangede, det var den der anvendelse af skindene som et naturmateriale, og så integreret i nogle tekstil, altså sammen med tekstiler, ikke? I noget klassisk udtryk. Og det fandt vi hurtigt ud af, at det var ligesom vores niche. Det var det, vi var gode til. Og så er det fortsat, og vi har så eksisteret i 2 år, ikke? Og vi har videreudviklet
de forskellige anvendelsesmuligheder i sælskind. Det er vores helt klart foretrukne materiale. Og kunne vi bare hente skind, så ville vi kun arbejde i sælskind. Men vi er også styret af den der økonomi i det, ikke? Så det startede på den måde. Niki, nammasingami Københavnemul noqqullusi. Qanu eqqarsarpit. Qamunan soornami assu nuannartoruussuunga ila inermattaavalu atuarnam nalaatamaavia puis amialu atisallu tamakkua nuannersut ila atoramigit eqqarsaatigisoruussuullugillu taawal pilerisartartoruussuat immitsin inerpat marlulluta suleqatigilissalluta tupangilangasianerlun pilerisaalermanga taawa aam 5 minutsilluunni qaangiutiнгил angeraarpunga aspileritсаллунга тааманиккул аам иммаа Aarhus qatsutilaarlugulu taawal suliffigisara meeqqerisut pitakut inernikugam aam suliffigisara ukiorpassui meeqqangissuut artornalaartut immaqa qatsutilaarlui qasuffigalugit tas uiga oqaluuteriarakku uiga sanasut inernikugam taawalu namminersulerlun aam aallartinikuus ukiutallimsioqqorlugit angerpugut nooriarluta taawa kattuppagut taa ateqalerp Isaksen design tas massak aam uiga saniatigu sanasut ingerlagu nuanneqa Ilaqutarit namminersortu so taawal aam panimma niki aam angutivia affam kalaaliugami sanasutul aam atuarluni uinni laalingiu asnuannerp. Det krævede ikke den største overtagelse. Men jo, det gjorde jeg. Jeg har jo selv boet i Aarhus, delvis opvokset i Aarhus, sammen med mine forældre, hvor jeg gik på skrædderskole. Jeg brugte min børneopsparing, som min mor har sultet for at spare sammen på at gå på sådan en privatskole. Og så efterfølgende rejste jeg jo så til udlandet og tog den der designuddannelse. Og kommet hjem og startede med mine forældre. Min far kører en byggelinje ved siden af, hvor min kæreste er snart færdig udlært tømrer. Så de arbejder sammen. Og så min mor og jeg, vi er så her og syr og designer sammen. Qanumippa paniksuleqatigalungu ulluinnarni ullutamaasa ilumorlungu qarsinaagunnalunginnak aam inuppassut tamar nalungikkaat tamannartaan ааllaqqaram as artornarpoq suliffiga ukiorpassui artornartumeeqqa ila imaattorlugit kisia taak suli artornarnerneruaq ukiusiull affaq assu oqimaappoq ila sorpassui qaangarniarserallugi paneerara mikkisunguujunnaartor inersimalort suleqatigilersu kisian asqaangerpau tamakkua massakku nuannertoruissuam suleqatigipput
Hvordan er det at arbejde sammen her i en forretning, når man er mor og barn? Det er meget inspirerende. På den måde, at aldersforskellen gør, at når min mor designer noget, så henvender hun sig jo nok allermest til hendes aldersgruppe. Og når jeg formgiver noget, så tænker jeg jo i min alder. Og så supplerer vi hinanden og mødes tit halvvejs. Ja, hun kommer og siger, ej, det er ikke lidt pjattet, det der ungt. Nå ja, hvad er mere funktionelt, ikke? Så kommer hun med sit og den anden. Men det kan også være en barsk virkelighed, fordi vi har ingen filter. Vi siger alt til hinanden. Skidt og godt. Så i starten skulle vi virkelig slide hjørner. Men vi prøver at holde en afstand, når vi er her. Så vi er mere sådan bedste venner. Så det går. Det går godt. Assarsortarne illeqanuq aallartikkakku. Aallartippa imma meeraallungal mikisunguullunga aananni naataanguum paamiormiun perorneruunga immaqa ukiutamaavisa aananniittarlunga taan assassarumasoruissuugami kalaalli amernit puus amiinillu kaminnillu sanalluni taa eqqaamasarpara najortuarlugu taava aqqanimarluni ukioqalerama nersorfisiulleq pitsippaanga taa aqqanimarlunillu ukioqalerlungu ua immin atsak qarliit kiatit tuyului kavaajat tamaas sam imminu taasartarpunga sillaartisaina taava inuusuttungoqama panitaarlungalu paniga mikisunguullunuli ilaaneeriarlunga puiungaattarpara nersorfi eqqaani natermi ima annoraamanni qaawan sinilartarpu Atsanik ilusitersuineq imaannaangittarmat Nikki Isaksen aperaara ilusitersuinissa minut sumingaanniit isumassarsiortarnersoq. Jeg henter den meget i den grønlandske natur. Den måde, de der barske omgivelser og rå natur og den der storslåede, hvad skal man sige, naturen er meget, meget storslået. Og så den der kontrast imellem et meget fint følende, varmt folkefærd, som er på den ene side meget sårbar, men så på den anden side meget, meget stærk. Det er den der kontrast mellem det fine og det rå sammen, ikke? Og det finder vi meget i den grønlandske natur, men også i kulturen. Jeg ser meget på nationaldragten. Jeg kan blive ved med at finde små ting. Blandt andet sådan noget som det her håndværk er inspireret af nationaldragten. Og også tankegangen i pelsbesætninger. Jeg skærer det op og lægger baner ind, ligesom man har på de der sælskindsbukser. Så jeg er inspireret af, og også farveskala i naturen, de der gråtoner med lidt af det blå fra himlen, og den der sådan ro, der er, og så måske lige en kontrast, der dominerer hvid mod sort, eller sådan på den måde. Hvordan er dit forhold til din grønlandske identitet så? Nu vil jeg sige, at den er meget, meget god og meget sund, og den giver mig meget udbytte. Jeg får meget ud af den, men jeg har kæmpet med den, fra jeg var meget lille og frem til midt i 20'erne. Jeg kunne aldrig finde ud af, hvor jeg skulle stå. Er jeg grønlandsk? Er jeg dansk? Det har været hårdt, en hård proces, og allermest på grund af afsavn. Jeg har savnet det så meget. Min familie ufattelig meget. Og så det der med, at jeg har glemt sproget. Det har gjort meget, meget ondt i min opvækst. Også fordi man kan ikke se farverne i mig. Så jeg har ikke haft den der, jamen du kan se, at jeg er grønlandsk. Folk de siger altid, nå er du det? Ikke? Og så kan jeg ikke engang sproget. Det har været meget hårdt. Men igennem mit arbejde og inspirationen fra mit hjemland og den der stolthed, at jeg bruger materialer fra derhjemme, den har givet mig ro.
Den har givet mig en positiv fokus på det rigtige. I stedet for altid, men jeg kan ikke sproget, jeg kan ikke komme hjem, det er for dyrt, og min familie ikke. Så lige pludselig så er det blevet en styrke. Altså det er vendt 180. Også fordi jeg har fået en søn, som er meget mere grønlandsk, end jeg er. Så det har hjulpet. Dagligdagen foregår på den måde, at vi møder en time før vi åbner, laver de praktiske ting, rengøring og alt det der. Og så tager vi vores bestillingsliste, som typisk hænger derhenne under uret, og så fordeler vi opgaverne. Vi lever af bestillinger. Folk forelsker sig i en model, og så skal de have det i deres størrelse. Og så måler vi op og skræddersyr. Og så går vi i gang med vores opgaver, og så løbende så betjener vi på skift kunder, men sidder for det meste ude i værkstedet og arbejder. Kikkunnut atisanik tuninianerusarpis. Atisat sanagut amnanan sanavugut. Inersimanerusut imma traviningaanit qummullu. Taavalu inui isartartut makkuuneruppu imma aningaasaqarnerusut. Så atorfigissaartut. Taavalu ama saniatigut soornam pui ingammi puis ami atorsimagutsigila inuit qanuqassung tunis immin tunissutitut atortoruissuasal uyata nulian tuneruslu ila inuimmi tunissutit juullikkun tunissutit taamaatum uu ama tissimpari uagutsinneqaama pingaartoruissuа таана анингаасан исертифигинерусарпарпу нуимпаа тиссампаралу тас уллунимаккунани илаппуттор суу улапитториоруиссуугут таавалу аама кусанартут фистерутит иммиккут санатситат аама ааллуттарпас суу таана ила санаагут има тунгавеқарамик пистилиснааллут ила нааммагисаминник торлугит утторлуги и тима таавалу таана аққутигалугу таа ам қалипаатит наммин сорла уу икиоқатигииллута санасарпу тас инуи аалиангерсманерусу аама суу аалиангерсмия таавасанин санат кисианне аама ааппаатигу и таамааттуиннаангиллат инуиннаа аама и таккут тассами сорт иликкалериарамисигут таккуттуарпут иммақаам унаам и сиултерпаами пуис амианик қаллунаа има алуторусоруиссууа таавалу нуаннарасоруиссууллугит иммақаама пуиси амиат аллатуу аторатсигу писаттатут таавалу пиннерсаатитут атисан ила
атораатсигу таава алуторусоруussуугамик кинуаннарасоруuссууллугуллу таамааттум инуиннаа исиллаттаартуа торуuссуангорпут таава аки ангаялааралуарпат ила катерсилаариарлутик тас таамааттум исертартут сиаммарторуuссуангорпут соо биитсуулаарт исертарпут анерлиарторторуuссууппут аснуаннеригамик пуис амиа таавал пуис амиа аперисарпаатигу исертуут тамангаяммик пуис амикалаат наанингааннерпат ангераангатта тас нуаннаартарпут пингаартторуussуа тааннартаа пуис амикалаат наанингааннер таа тасса ассассорисарнера ила тас ингерлаттуарнарпаама маннатикиллугу нуаннарисоруussуа атсаллиорлунга таавалу таккуттуааннарп ила эққарсаатикка исумассарси юарпунга таавал массакку писниарфеқалератта инуит исертартут ила илинниарфигиуарпакка тассам исумассарсиорфингалу суу атисасанаагу такуаангамиккит исумассарс сиффигисарамисигу таавалнамминерлут имма илаққилаарлугу иммитсин тас аснуаннерпо ангуниагақсунаава ангуниагақ марлууллута пигиварпут тааннартаан ас ингерллаллуарпап ангуниарсариварпут тамак атиса ингам пуиси амиа о аторна таамату аторлугу ингерлаккатсигу нериуппугут сиуниссами ингер соор писиниарфиннут тунисисаллула коллекционн атиса тамаккерлуутаа писиниарфин аамнериуннерпаагут сиуниссами иммақакалааллунаани атиссат санаагут пуиси аторлугит kalaalnaan takunaqartalissassut. Jamen altså vores ambitioner, og det har det egentlig været lige fra starten. Min største drøm har altid været at sætte et grønlandsk mærke på verdenskortet. En grønlandsk kollektion, en grønlandsk inspireret kollektion med delvis producering i Grønland. Og det er stadigvæk vores ambition at få en kollektion ud på modemesse og sælge ud af den, således at der er forhandlere nogle steder i Danmark, og også meget gerne derhjemme i Grønland. Og så
muligvis have noget af produktionen, pelsproduktion, altså deroppe, ikke? Fordi man har værkstederne, man har de her kvinder, som kender materialet ud og ind, ikke? Og de ved lige præcis, hvordan man skal bearbejde det. Og så det er drømmen, at komme til at arbejde mere og mere med det.